Think about it. Every time somebody uses electric power, you make money. Every time. Hej og velkommen. Mit navn er Lars Madsen, og for ikke ret lang tid siden, der sad jeg lige præcis sådan, som du sætter nu, rodet rundt på internet for at finde en måde på, hvordan man kan markedsføre sin network marketing firma ved at bruge nettet. Jeg har brugt tusindvis af kroner på bøger og på kurser for at finde nogle professionelle virkemidler, der ligesom kan hjælpe mig med at markedsføre mig på nettet. Jeg har haft en lille smule succes, men det har også været voldsomt dyrt. Heldigvis for mig, så har jeg nu partneret mig op med en mentor, der skridt for skridt kan vise mig, hvordan man professionelt markedsfører sig ved at bruge internet. Han får selv tusindvis af emner ind på sin side hver eneste måned. Mit mål her i dag, det er at vise dig lige præcis de samme strategier, som han bruger og jeg selv bruger, så du også selv kan få succes med din egen network marketing firma ved at reklamere på nettet. Hvad du vil finde på den næste side, det er de eksakte strategier, principper og værktøjer, du absolut er nødt til at implementere i din forretning, hvis du vil have succes ved at bruge nettet. Hvad du skal gøre nu, det er at sætte dit navn og din e-mailadresse her nederst på siden. Så vil vi lægge en nøjagtig plan ud for dig med de nøjagtige strategier og principper og værktøjer, som du er nødt til at implementere i din forretning, hvis du vil have succes ved at bruge nettet. Så put din navn og din e-mailadresse her nederst på siden, og så ses vi på den næste side. Okay? Hej. Think about it. Every time somebody uses electric power, you make money. Every time somebody picks up the phone, you make money. Think about it. More money than most people would dream of. More money than most people would dream of.